Det, der er blandt andet diskuteret her i dag, det er nye muligheder, nye veje. Det er at lave nye strukturer for, hvordan kan vi organisere psykiatrien? Hvordan kan vi gøre det bedre, uden nødvendigvis at sætte flere penge ind? Og kan man ikke godt det? Kan man ikke altid effektivisere et system, uden at det nødvendigvis skal koste penge? Bare blive bedre til at få bedre aftaler. Nogle ting kan vi sikkert, helt sikkert godt gøre, uden at få ekstra nye penge. Vi kan godt skabe en endnu bedre sammenhæng. Vi kan godt prøve at kaste tingene bedre sammen, således at det giver en bedre sammenhæng for patienten. Det er helt sikkert på, at det kan vi godt gøre uden ekstra nye penge et langt stykke hen ad vejen. Men vi vil virkelig skabe nogle forbedringer. Vi vil også gerne, og det ved vi fx, at tvang også hænger sammen med også de fysiske rammer osv., så bliver der altså også nødt til at være nye midler med. Og der mangler jeg nok lidt, at man går ind klart og siger, i den her rapport, hvordan er det så, vi skal prioritere? Vi kan ikke få det hele, der står i rapporten. Heller ikke for hverken 200 eller 300 millioner kroner. Det tror jeg desværre er ramt, det der er sådan, at den del af det. Jeg tror, min gode kollega Ben Hansen i går sagde, at den hed lidt mere af alt, og det kan vi jo alle sammen godt tænke os, lidt mere af alt. Men vi er altså bare nødt til også her at prioritere, hvad der er vigtigst. For mig siger, så det vigtigste er, hvordan det er behandling, der hænger sammen, og det er ikke mindst sammenhængen mellem de forskellige tilbud, så de kommer til at være rigtig. Lad mig bruge et billede på det. Hvis jeg kører min bil ind i en vaskehal, for eksempel, så forventer jeg, at der kommer sæbe, der kommer vand, der kommer børster, der kommer varm luft, der kommer voks i den rigtige rækkefølge. Det er jo så set det samme, man også forventer som borger, at det hele skal komme i den rigtige rækkefølge. Men det er der bare for mange, der oplever, så kommer der rækkefølge. To ting, man kunne gøre, uden det koster penge. Ja, det vil vi gerne. Det første, man kunne gøre, og det tror jeg egentlig mange også på Christiansborg tænker på, det er, at man kunne skrive psykiatriloven sammen med sundhedsloven, så vi fik én lov med den samme ansættelse, når vi skal have veldefinerede rettigheder, som naturligvis var gældende både for folk med en psykisk sårbarhed eller folk med en fysisk sårbarhed. Det kunne man gøre. Det andet, man kunne gøre, synes jeg, det var at gå ind i retspsykiatrien og virkelig beskæftige sig med, hvad skal der til, før at vi når dertil i lovgivningen, at du kan blive erklæret fri. Det var det, jeg startede med at sige heroppe, at alle mulige andre, der får deres domme, de bliver frikendt på et tidspunkt. De udstår af deres domme. Hvis du får en retspsykiatrisk dom i dag, så kan du slæve rundt på den resten af dit liv og opleve den ene begrænsning efter den anden, selvom du for længst har kommet der. Vi har lige sagt, at vi kan komme os alle sammen. I hvert fald langt de fleste. Så må vi også tage om penge. Det koster heller ikke noget. Det er penge at spare, mine damer og herrer. Det er penge at spare. Penge at spare. Penge at spare er en sygt musik. Jeg vil ikke bare lige et punkt til Astrid. Dennis Christensen sidder hernede, formand for FOA og formand for socioassistenterne. Socioassistenterne spiller en meget stor rolle blandt personale inden for psykiatrien. Sygeplejerskerne er også repræsenteret her ved deres ledelse en kolossalt stor rolle. De to grupper repræsenterer ca. 50% af de folk, der tager sig af mennesker i psykiatrien. Jeg vil bare lige sige til jer, nummer 1, tak væk. Nummer 2, hvis I tager en anestesiafdeling, hvor man bliver bedøvet, inden man skal fysisk opereres, så er det sådan, at 80% af det personale, der er der, de er specielt uddannet. Hvis I tager en intensiv afdeling på en lukket afdeling i en region, ja, Dennis, ikke? Vi skal være heldige, hvis det er 12%, der er specielt uddannet af socioassistenter og sygeplejersker. Hvis vi fortsætter på den måde, så går der mere end 23 år, før halvdelen af sygeplejerskerne bliver specielt uddannet. Det vil man aldrig byde det fysiske sundhedssystem. Du taler jo også om det i din tale, at du gerne vil udligne de her forskelle. Er du klar til at lave en lov, der sidestiller det psykiatriske område med det fysiske? Jamen, man kan jo gå til den diskussion af to veje. Man kan gøre, som Kåre siger, og skrive særloven for psykiatri ind i sundhedsloven. Det er efterlyser du, der er andre aktører fra, men som din tid og billede, der mener, at vi i stedet skal få en selvstændig formålserklæring ind i psykiatriloven og minde om sundhedsloven. Jeg vil sige, at jeg er sådan set åben over for begge muligheder. Det er jo noget, vi ikke skal finde ud af nu, hvordan vi mener det bedst at gå videre med. Og jeg vil bare sige, også lidt for at skubbe tilbage til Ulla så. Altså i 2009, der satte regionerne meget ambitiøse mål for nedbringelse af tvang. Jeg var rigtig glad for det, og ventede mig meget af dem. Og dem, der sagde, at det kunne I gøre, ved at gøre ting anderledes med de ressourcer, I har. Men vi er så heller ikke kommet i mål. Og derfor mener jeg, at nu må vi også tage på os og gøre det her sammen fra nationale planer med til at sætte på mål
Men at I ikke kan gøre tingene anderledes, det tror jeg, den her rapport dementerer. Og jeg tror heller ikke, at du mener, at det er så skarpt, som du siger. Måske er du i gang med at varme op til økonomiforhandlingerne allerede, og det kan jeg jo kun være glad for, at man gør på psykiatritopmødet. Fordi det har været prioriteret for mig i vores økonomiforhandlinger, de gange vi har siddet der indtil videre, at psykiatrien skulle løftes. Og i billedet med bilvasken er jo meget godt i virkeligheden. Du siger selv, så forventer man jo som borger, at tingene kommer i den rigtige rækkefølge. Sådan er det ikke i dag. Nej. Men tingene kommer jo i rigtig mange tilfælde. Vi bruger rigtig mange penge på indsatser, der kommer i forkert rækkefølge. Eller forkert, så er det ikke den type voksbil, du skulle have for at blive i det billede. Det koster os rigtig meget. Det koster os meget direkte. Altså i de direkte indsatser, det er over 20 milliarder kroner om året i de direkte indsatser for mennesker med sindslidelser. Hvor jeg ikke er sikker på, at bilvasken er skruet ordentligt sammen for at bruge det billede. Og så koster det os rigtig meget i afledte udgifter. Det har Poul været inde på, hvor meget vi ender med at bruge på passiv overførsel for mennesker, der egentlig skulle tilbage og have magt i deres eget liv. Så jeg vil bare sige, jeg anerkender det, hører I mig også gøre her i dag. Og det er jo også det, rapporten lægger op. Så der er nogle af de steder, hvor der skal udvikles på noget nyt, og der skal løftes kompetencer. Og jeg er meget enig med Poul i, at vi stiger os blinde, hvis vi tror, at høj faglig kvalitet, det handler om læger. Det handler i høj grad om socialassistenter. Det handler i høj grad om sygeplejerskerne. Når vi kommer ud på den kommunale side, så handler det i høj grad om de pædagoger, der er på bostederne og støtte kontaktpersoner. Deres faglighed også. Jeg er enig i. Her skal der ressourcer til. Men jeg vil ikke acceptere, at der nogen sætter sig på hænderne og siger, vi kan ikke gøre det bedre, for de mange, mange midler, vi gør hver eneste der. Det gælder regionerne. Det er jo heller ikke, det, jeg synes, man hører i sent. At man gerne vil gøre tingene anderledes, og man kan gøre meget anderledes, også ude og få 300 millioner kroner til med hjemmefra. Et helt konkret spørgsmål er, så, som jo ikke nødvendigvis behøver så koste så mange penge, det er jo det spørgsmål, der bliver stillet omkring retspsykiatrien. Kan man slippe for sin dom, hvis man har fået en dom? Kan I lave det politiske system om? Kan I lave retssystemet om, sådan som man bliver fri, når man har afstået udstødelsesstraf? Jeg tror, at noget af det, vi står tilbage med i forhold til retspsykiatrien, når vi kigger på udlandsrapport, er, at det er måske det område, hvor vi ved aller mindst om, hvad der er på spil, når vi har set den vækst, vi har, og i øvrigt også, hvad retspsykiatrien betyder for resten af psykiatrien. Og derfor er det et område, vi skal gå meget tættere på. Jeg vil hverken hive noget ned og brændet eller binde mig til noget her i dag, men retspsykiatrien er et område, hvor vi jo har set, at der er sket nogle af de skred, jeg også snakker om, vi skal være opmærksom på, ikke sker uden grund. Og et område, vi skal have meget bedre greb om som samfund. Du sidder jo indirekte som chef for rigtig mange af de mennesker, der arbejder ude i psykiatrien derude. Hvad er din fornemmelse? Hvordan er stemningen i psykiatrien? Hvordan er den blandt de folk, der arbejder med de syge sårbare med mennesker derude? Er der håb eller mod? Er der lyst til at gøre noget? Jamen bestemt, jeg oplever en fagpersoner, uanset om de er social- og sundhedsassistenter, eller de har en lang speciallægeuddannelse bag sig, at de er dedikeret til området. De vil det fagligt bedste, og det er deres både faglige ambition, det er også deres personlige ambition at skubbe psykiatrien, det man vel populært sagt herinde har brugt til kvindelighedsudtrykket, at skubbe den i verdensklasse. Det er det, jeg oplever. Det er folk, der... Så det er vigtigt, at de folk, der er derude, der møder hver morgen. Og derfor skal der også være midler til efteruddannelse. Derfor skal man jo f.eks. fjerne forslaget om at fjerne SBU, Statens Voksenuddannelse, det skal man skubbe langt langt væk, fordi nogle af de midler skal med til at sikre, at vi kan efteruddanne stadigvæk, at vi kan sikre, at vi har kompetente medarbejdere. I øjeblikket er det altså næsten, i hvert fald i min egen region på den måde, at vi kan godt finde flere penge til psykiatrien. Det er ikke det, det mangler. Der hvor vi mangler. Men det, der faktisk er det allerstørste problem, det er uddannet arbejdskraft. Det er i forhold til, når vi skal i gang med behandlingsudredningsgaranti, i forhold til børnepatienter, at der mangler børnepsykiater, og der mangler psykologer, og der mangler diverse andre. Så vi har et uddannelsesystem, som vi skal kigge på, og vi skal højt grad også kigge på, er der ikke mulighed for at lave en større opgaveglidning i psykiatrien? Opgaveglidning, altså at sygeplejersker kan løse lægeopgaver, social- og sundhedsassistenter kan løse nogle af de opgaver, sygeplejersker kan løse. Den her med at flytte opgaver. Ja, man løsner nogle af de traditionelle faglige grænser. Løsner nogle af de faglige grænser. Kigger på arbejdstilrettelæggelsen på en ny måde. Den måde tror jeg faktisk, at vi kan løfte en stor del af. Der er ikke nogen af os, der ikke vil gøre en god indsats på det her område. Og jeg er helt enig med Astrid i, at hvis man kan sige det meget kort i forhold til kvalitet. Jamen god kvalitet, det koster ikke ekstra, men det gør dårlig kvalitet. Og dem skal vi selvfølgelig have ryddet op i den del. Men meget kan vi gøre. Vejende ressourcer nu, men der bliver også nødt til at være faste
nye midler for, at vi kan få alle mulige uddannelser. Og det er de fagligt uddannede, det er dem, der er psykiater, der er uddannet til det her. Der er et helt andet område, det her, som også er stærkt repræsenteret i dag, nemlig hele det frivillige område. Hvordan kommer det frivillige Danmark i forhold til psykiatrien bedre ind? Hvordan giver vi bedre muligheder for, hvor man kan samle det professionelle med det offentlige system? Altså en af de gode ting ved rapporten her, det er, at for første gang er der en fælles, meget stærk enighed om, at pårørende ikke længere en del af problemet, de er en del af løsningen. Og det er det fra dag 1, hvis brugeren naturligvis også er med. Det er brugeren, der bestemmer, men sådan vil det jo være langt de fleste tilfælde. Åben dialog og kom på dagsordenen. Så de frivillige foreninger og de pårørende, jeg synes også, at de pårørende har krav på fra start at få at vide, hvordan er det egentlig med den, jeg holder så meget af, som jeg så forfærdeligt gerne vil hjælpe, hvordan kan jeg hjælpe? Der er mange, mange pårørende, der stadig den dag i dag er ved at gå ned i selvbebrejdelser og desperation over, at man synes, det er nytteløst, og man synes ikke, man kan sprede det våb, som man forfærdeligt gerne vil. Så det at inddrage pårørende er også, den her to sider, det ene er, det betyder kolossalt meget for det typisk sårbare, og det andet det er, at den pårørende undgår at blive slidt op, og dermed ikke længere kan være den sidste station, som man jo er i dag. Men bare lige tilføjelse, det er, jeg synes, at tiden løber. Jeg synes, det du sagde før om opgavefordelingen er meget centralt. Vi mangler 1100 speciallæger herinde for området. Og hvis sygeplejerskerne og SOSU og hele kæden fik lov og fik et større ansvar, så ville der være nogle muligheder for ikke at fylde hullerne, men at kunne håndtere opgaverne på til gang for det pårørende lidt mere. Må jeg så, og patienterne, må jeg lige så til sidst på min part sige, at tiden løber jo. Vi har jo over 600.000 mennesker i dag, som lider af angst og depression. Og vi ved, at det er sådan, at halvdelen af alle dem, der er langtidssygemeldt fra arbejdsmarkedet i dag, de har en angst eller en depressionslidelse. Hovedsageligt angst og depression. Vi ved også, at i stedet omkring 25% af dem slet ikke får nogen behandling. Slet ikke får nogen diagnose. Det er kolossalt samfundsmæssigt svigt, vil jeg sige. Og det kan ikke fortsætte. Og hvis vi svigt der, og vi nu snakker om, at vi mangler hænder en gang i 2020, så var det dog en idé at få alle dem, der gerne vil, få givet den mulighed for, at de kan komme tilbage til det her arbejdsmarked. Der er veje til at gøre det, men jeg kan ikke undgå at sige, nej, kender jeg ikke alt. Men det er den endnu en vigtig forudsætning for at kunne alt. Så Poul også, som vi godt har på løbet af tiden, når vi skal have dig afsted, Astrid. Du har lige omkring 29 punkter skrevet ned her. Nu må du vælge én og slutte af på. Jamen, så vil jeg sige, at det her med, at vi har fået sat en ny ramme og retning for psykiatrien, som handler om, at man kan komme sig, som handler om selvforvaltning, inddragelse, også inddragelse af pårørende, inddragelse af det frivillige samfund. Jeg sad og skrev Pers for Løgnkommers, der nævnte Per-ansatte, der vi snakkede om, speciallægerne, psykologerne, sygeplejerskerne, socialassistenterne, pædagogerne, sociohjælperne, hvem der ellers leverer jobkonsulenterne, hvem der leverer de her indsatser, så er det også noget, jeg tror, der er noget, vi skal gå videre med som samfund. Så i virkeligheden vil jeg gerne slutte af med, det er også min tale af med at sige, at der er opgør, der påviler mig, opgør, der påviler Ulla, opgør, der påviler kommunerne, opgør, der påviler de fagforbund, vi snakker om. Men der er også nogle opgaver, vi ikke kan se væk fra, som påviler os alle sammen hver især som mennesker i det her samfund. Og som er en del af forklaringen på, hvorfor alle dem, der går på arbejde og lider af angst og depression, ikke tør fortælle det til deres kolleger, men pludselig får en meget langvarig ansættelse med jævne mellemrum, når de får det rigtig dårligt. Og hvis ikke vi begynder at dreje den, vende den om, at vi forpligter os selv til at gøre det anderledes, hvad enten det er os, der er syge, som skal dele med nogen, turde dele med nogen, eller dem, der ikke er syge, som skal holde op med at tage afstand fra mennesker med sin følelse. Så kan vi løfte nok så meget vores ansvar, men så kommer vi andre i mål. Så igen, en stor opfordring om, at vi alle sammen går ud og bærer den her dagsorden og diskussion med videre alle steder, hvor vi færdes. Tusind tak.